Ja, hvad er det, hvis jeg... Det er et eller andet lorteprogram en eller anden dag. Jeg går lige ud til noget smart, hvis det er Noget med noget smerte, en der hedder smerte. Ja. Det var alt, du gør. Hvor satan! Nej, jeg ved ikke, hvad der skete der. Hvad fanden? Hvordan fanden var det? Så det smøger i huset? Ja. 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 Jeg går lige på toilettet, hvis det er i orden. Satan. Han har noget tag. Hvad fanden er det for et lorteprogram? Kræfter med hinanden. Skide lort. Kom ind! Husk at skoen af! Og luk døren! Slap af! Kom lidt lort, mand. Hey, hey, hey! Hvad sker der? Hey! Hey! Hvad laver du? Kom ind! Hvad laver du? Jeg kommer tilbage efter dig lidt. Hey, er du okay? Den sidder fast! Det må du fandme undskylde. Hvad skete der? Jeg kunne lukke ham. 2 sekunder. Der var en eller anden, der Jeg brændte min røv på smøgen. Ja. Han kom lige pludselig der, og så er der nogen kom med. Så ved jeg ikke, hvad der skete. Kom Og altså. jeg kunne ikke rigtig forsvare mig med alle mine store muskler, det kunne jeg jo ikke, fordi man havde givet mig stød. Hold nu kæft. Det skal sgu altid for dig. Og kom lidt på til. Hvor fanden er han? Jeg lader ham herude. Ja. Hvor er han? Og kom, Du tager strømmestolen, så går du for os. ja, kom. Kom. Hvor er du fra? Jeg er ikke bange. Du går først. Ja, du er ikke bange for det, din tøsdreng. Okay, jeg kigger på badeværelset. Sygt, man har aldrig set sådan en her. Okay. Mine øjne, det bivler med ramsen, skal sætte det. Der er ikke. Hey, hvad sker der? Hvad skete der? Han stod og gemte sig bag døren, og så Du slog hovedet. kom han med den her, og sprang ud og vendte ud. Vi må finde våben. Hvilken vej løber han? Lidt derovre, men jeg tror måske han vender om. Fordi der er en blink ud derovre. Smith Wesson, er du til stede? MK. Jeg har også et våben ude på badeværelset. Okay. Her er der også en lille gammel løbse, Vi som vender faktisk kun lige er 3. til... Ja. Nej, den tager han. Vi har kugler i. Så er jeg klar. Jeg håber fandme, at han snart kommer. Hey! Hey! Stop! Stop! Kan du blive? Stop! Satans. Hey! Jeg fandt den. Han løb frem, og jeg skød efter ham. Jeg tror, jeg ramte ham i foden eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Okay. Vi bliver... Ja. Vi må gå ned og spørge nogen, de har set mand. Kom. Her. Smid det der. Vi må ikke være for mistænkelige. Jeg tager Vi går ned og tager tøj på. Ja. Så smutter vi banen om ud. Nej, det må marke de kællinger.
Satan. Kan det der på, der er katte i vores tur? Vi skal have finde dig! Hov, vi ramte en tur! Jeg kunne se kugle styrte ned. Undskyld! Kom, vi løber herover. Vi skal finde den der mand. Jeg så en mand lige før, han må være vidne. Hvad skal du? Jeg skal bare lige hente et andet våben. Kom med mig. Hey. Hej, Bette. Har du set nogen mand? Nej, jeg har ikke nogen mand. Har du set en mand? Undskyld, hvad siger du? Har du set en mand? Jeg løber tør for kugler. Nej! Har du set en mand, din komedion? Han løb den vej. Hej, Bette. Der kan jeg lide. Hej. Jeg skal ikke. Nå, vi må åbne binderen. Jeg dræber lige ham bedstefar. Dø, bedste! Fortsættelse følger i Bøvl med politiet, del 2. Næste gang i Bøvl med politiet,